Velkommen til. Mit navn er Martin Kold, og i dag der vil jeg præsentere dig for teorien bag ved ligeslag. Til at illustrere, der vil jeg bruge den danske opfindelse Trackman. Det er en radar, der følger bolden, men også køllens bevægelse, som er her. Det her det er et eksempel på et slag, der drejer mod venstre. Grunden til, at den her drejer mod venstre, er, at slagfladen hernede, hvor jeg har pilen nu, den er lukket. Svingretningen var ret neutral. Så nogenlunde på linje, og så med en svagt lukket slagflade, så kommer bolden til at starte til venstre, eller dreje mod venstre. Det her, det er en klassiker. Køllehovedet er her rigtig åbent, eller rimelig åbent, det er relativt, jeg slår med et jern her. Og svingbanen er en lille smule mod venstre. Hvis vi kigger på den herfra, så kan man godt fornemme, hvordan slagfladen peger til højre, for den vej køllen egentlig bliver svunget, og det sender bolden ud mod højre. Det her er et eksempel på et ret lige slag. Her der er slagfladen stort set fuldstændig neutral. Ja, plus minus en grad er neutral, og svingretningen er også neutral. Slagfladen betyder 85% af retningen, i hvert fald. Efter Trackman er begyndt at måle, så stiger det tal nærmest dag for dag. Hvis det her har givet dig blod på tanden, og du har lyst til at se, hvordan din kølle kommer ned til bolden, så book en lektion hos Nyholm Golf Akademi. Alle i trænerteamet er specialister i at bruge Trackman. Tak fordi du kiggede med. På gensyn.